Baloo, kom så. Hej. Baloo. Hvordan var det, før hun fik epilepsi? Baloo. Altid gang i en masse projekter. Det var fra morgensammen. Er der nogle ting, der sådan har ændret sig? Energiniveau er ikke så højt, som det har været, og som hun egentlig gerne til at leve. Så hun er nødt til lige at tage en pause en gang mellem midt på dagen, og så lukker hun øjnene 5 minutter, som så ender med at blive en anden time søvn. Det irriterer hende. Jeg tror, nogle gange har behov for det her. Og har egentlig også sådan en flex-ordning, når hun kan arbejde. Ja. Hvordan påvirker det forhold til musik? Så der er der ingen tvivl om, at hendes holdning er, at hvis hun bliver rigtig syg, så vil hun da ikke, vil hun måske ikke synes, at jeg skulle sidde og vente på det. Men det gør jeg.